velkommen til den her video. I dag skal vi lave en smagstest, hvor vi får det her bind for øjnene. Så det skal vi så have på øjnene, så vi kan se noget som helst. Altså, hvis du holder den her, mens jeg kan have Rose på. Imens Rose hun lige får på, så... Nej, det er blå. Det passer ikke lige til dit hovedskin. Nu er Rose lige i gang med at få hendes bind for øjnene. Kan du se? Nej. Rose, hvor mange fingre har jeg her? 1, 2, 3, 4, 5. Hvor mange fingre har jeg her? 1. Okay. Du kan ikke se noget. Hvor mange fingre har jeg her? 1, 2, 3, 4, 5. Hvor mange nu? Du må ikke se. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okay, du kan ikke finde det. Og nu er jeg lige i gang med at få mit bind for øjnene. Og jeg kan heller ikke se noget som helst. Kan du se? Jeg kan ikke se noget. Er du der? Er du der? Kom. Nu følger jeg dig ud i køkkenet. Okay, og nu skal jeg lige ud i køkkenet. Hold lige din lillesøster i hånden. Kom her. Kom her. Og nu skal jeg lige ud i køkkenet. Hov, Rose, pas på stolen. Bang. Okay. Er du okay, Rose? Rose, der kommer lige frem. Oh my god. Jeg ved ikke rigtig lige, hvor vi går. Ja, sæt dig ned på stolen. Mærk lige på bordet. Sæt dig ned. Kom, sæt dig ned. Og så sving benene ind. Jeg kan ikke se det. Jeg vil lige sætte noget på gulvet. Og så sæt du dig. Og så sidder I lige stille. Ja, jeg kan ikke. Mor. Sidder vi lige. Anemone, hva'? Jeg ved ikke, hvad det er. Jeg tror, jeg skal være derovre. Jeg tror, det var noget, jeg skulle finde. Ej, nu skal jeg tage og have noget ind i munden. Tror jeg. Den første. Åbn munden, Rose. Flyt fingrene, skal. Luk. Hvad er det nu? Ikke sådan af, Rose. Hvad synes du, det smager af? Jeg kan godt huske, jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Nå. Det kan jeg heller ikke. Det er noget med et eller andet, jeg kan smage et eller andet citron, halløj. Citron! Skulle du syltetøj? Er det syltetøj? Nå, næste. Kom. Det var så syltetøj, som min farmor sikkert har lavet. Det var hjemmelavet, ja. Og en til dig her, Rose. Det er de der sjove pastaer der, mor. Ja. Mor, det er de sjove pastaer der former som et rensdyr. Det er rigtigt. Ej, det er en af de der skumgummier. Jeg ved ikke, er det ikke? Jeg tror, Rosa, har du fået din? Det er en hare. Det er en hare. En skumhare. Ja, det er en skumvidushare. Vi har fået mor og morfar i dag, ikke? Ja. Jeg ved godt, hvad det er. Og Rose, hun tykker altså stadigvæk. Du må ikke sige noget endnu. Nej. Det er noget af min yndlingsgrøntsag. Jeg ved godt, hvad det er. Må jeg sige det? Nu må du ved at få det i næsen. Kom, Rose. Må jeg sige, hvad det er? Kan du ikke lide den, skat? Må jeg sige, hvad det er? Ja, En oliven. det er rigtigt. Så åbn munden.
Munden skal. Det er gule. Au. Nå. Au, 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 au. Det er remoulade, Luna. Og vand og drik. Du prøv at se. Lad mig få den her. Åbn munden. Må jeg også? Er du klar, Rosa? Nå. Jeg må godt være. Må jeg sige det? Hvad er det, Rosa? Chokoladepastej. Hvad tror du, det er? Rumkiksene. Ja, rumkiksene, ja. Kiksene. Og den sidste. Yay. Rosa er klar. Hun åbner. Hop. Og nu skal jeg til at have det sidste. En skumgummi. En skumgummi til. Så må I gerne tage vandet af øjnene. Kan I så sige... Hej, tak fordi jeg håber, I synes, det var en sjov video. Skriv det ned i kommentaren. Vi ses senere.